Hej. I det her webinar vil jeg tale om, hvordan du bedst forbereder dig til nytårsaften, hvis din hund har lydangst. Jeg kommer ind på, hvad lydangst er, hvordan du bedst træner op til nytårsaften, og hvordan du håndterer selve nytårsaften. Først lige kort om mig. Jeg er træner og adfærdskonsulent med erfaring i at hjælpe hunde med angst og reaktivitet. Så det handler om angst, separationsangst, reaktivitet, også unge hunde med krudt i bagen, og så træning og adfærdsbehandling gennem naturlig hundeadfærd er noget, jeg har specialiseret mig i. Så er der lige listet nogle af de steder, hvor jeg er uddannet. Lydangst er noget, der er naturligt for hunden, fordi de er ikke i stand til at forstå de høje lyde, og hvorfor de er der. Og deres hørelse er også meget bedre end vores. Det er vigtigt, at man starter så tidligt som muligt med at vende sin hund til de lyde, som vi mennesker skaber. Det er en del af deres socialisering. Lydangst kan udvikle sig, men det kan også være noget, der er genetisk betinget, eller det kan være begge dele. Hvis en hund har udviklet sin lydangst, og det ikke er blevet håndteret, så kan angsten blive værre over tid. Tegn på angst kommer til udtryk på forskellige måder, og det er ikke alle, der er lige tydelige. For eksempel en hund, der ryster og skjuler sig under nogle møbler, den er ret tydelig i sin angst. Men en hund, der slikker sig om munden, gaber, synker, trækker vejret lidt hurtigere, eller blot har nogle sammentrykkende øjenbryn, er ikke helt så tydelig i sin angst. Og det er vigtigt, at vi lærer at kende de tegn. Lydangst bør håndteres hurtigst muligt og ved hjælp af en blanding af at skabe trygge omgivelser for din hund i dit hjem, noget adfærdsmodificerende træning, og så enten nogle beroligende hjælpemidler eller nogle medicinske løsninger i samråd med dyrlægen. Og det er også værd at få hunden grundigt undersøgt, fordi lydfobier og smerter hænger ofte sammen, eller der kan være andre medicinske årsager til, at en hund har lydangst eller lydfobier. Og så er det bare desværre sådan, at lydangst ofte kræver livslang behandling. Hvordan kan du så bedst forberede din hund på fyrværkeri? Først og fremmest så start i god tid med noget træning. Og så handler det om at prøve at skabe en mere positiv association til de her lyde og lys. Du kan bruge lydfiler. Træning med lydfiler skal du starte med fyrværkerilyde på meget lav volumen, og så langsomt øge. Og du skal kun øge volumen, hvis din hund forholder sig roligt under lyden, eller afspilning af lyden. Men mens du afspiller lyden, så kan du så enten belønne hunden med nogle rigtig lækre, ekstra lækre godbidder, eller du kan lege eller lave noget andet, som din hund synes er sjovt, sådan at der skabes en positiv association mellem de her lyde, den hører, og så det, du laver med din hund. Det her, det virker ikke for alle hunde. Der er mange, der har prøvet de her lydfiler, og det virker måske ikke nødvendigvis særlig godt. Så den anden metode, jeg har haft rigtig meget held med, det er at spille noget klassisk musik for min hund. Sørg for, at det er noget afslappende musik, så ikke sådan noget vildt Rachmaninoff eller sådan et eller andet, men måske Vivaldis De 4 årstider eller noget i den stil. Start med at spille musikken, mens du laver noget sjovt med din hund. Det kan igen være leg, eller det kan være noget andet, noget sjov træning, triktræning, eller andre former for mental stimulering, snuse, måtte, eller ting, som din hund synes er sjovt og nyder at lave. Det starter du med at gøre et par gange om dagen i en uges tid, og så kan du begynde at spille fyrværkerilyde, samtidig med at du spiller den klassiske musik, og stadigvæk laver de her ting, din hund synes er sjovt. Og så kan du så begynde at øge volumen på musikken. Og når det så er, at der er rigtig fyrværkeri, så kan du spille den her musik, og stadigvæk så skal du lave noget sjovt sammen med din hund, eller noget din hund synes er dejligt at lave. Og en gang imellem, så spil musikken uden at der er fyrværkeri, og lave de her ting med din hund, sådan at hunden ikke altid forventer, at når det her musik kommer på, så er der også fyrværkeri, men sådan at når musikken kommer på, så betyder det, at I skal lave noget godt, eller noget sjovt, eller noget hyggeligt sammen. Og så skabe et trygt rum for hunden, og sørge for, at den har adgang til det her trygge rum i god tid op til nytårsaften også, sådan at den kan vende sig til at være i det her rum. Og det her trygge rum, det kan være et sted, hvor du indretter med tæpper og noget legetøj. Det kan være nogle kendte dufte, for eksempel en af dine brugte t-shirts, eller lignende, som du ikke bruger mere. Skab det i god tid før nytårsaften, som jeg sagde lige før,
fordi jo mere kendt det er, jo mere tryg vil hunden føle sig i det her rum. Det kan også være, at du bruger en duft som for eksempel lavendel, som er en beroligende duft, og det kan også være, at du spiller noget af det her afslappende musik, måske noget andet end det du brugte før til selve træningen, men noget afslappende musik af en eller anden art i det her rum for hunden. Selve nytårsaften, hvad gør vi så? Jo, om dagen, der sørger du for at gå en rigtig god lang gåtur med din hund om morgenen eller tidligt på dagen. Og så sørger du for, at din hund har fået motion, leg og mental stimulering nok i løbet af dagen. Og den skal selvfølgelig også have lov til at hvile sig i løbet af dagen, men det er vigtigt, at hunden har fået lov til at få lavet alle mulige sjove ting og hygget sig og haft det godt, fordi så har du bygget lidt op på positiv kontoen, inden aftenen går løs. Og så kan du spille noget afslappende musik igen i hjemmet i løbet af dagen. Og inden det så bliver mørkt, så for at gardinerne er trukket for, sådan at hvis der kommer noget tidligt fyrværkeri, så opdager hunden ikke det lys, der kommer i hvert fald. Det kan også være, at hvis du har tunge gardiner, så kan det tage lidt af lydene udefra. Fortsæt med at spille det afslappende musik, som hunden kender, og så lad hunden opholde sig i sit trygge sted, eller i nærheden af dig, alt efter hvad din hund har lyst til. Det er vigtigt, at du ikke tvinger din hund til noget, når den i forvejen har det dårligt eller er bange. Så for selv at bevare roen. Tal roligt og vær nærværende med din hund. Du må gerne trøste din hund. Faktisk skal du trøste din hund. Det er det bedste, du kan gøre. Men det skal ikke være sådan noget overdrevet noget, der får det til at virke, som om alting er helt vildt farligt og gør hunden mere utryg. Tag det roligt og stryg din hund beroligende og lad den komme til dig og være hos dig, hvis det den har behov for. Hvis du skal ud med din hund i løbet af aftenen, så sørg for at bruge noget sikkerhedsudstyr, der gør, at din hund ikke kan stikke af. Selvom du har en indhegnet og lukket have, så vil jeg virkelig anbefale, at du tager en lang line på din hund, sådan at der ikke er nogen mulighed for, at den kan stikke af. Og det er fordi hunde, der bliver virkelig bange, de har utrolige kræfter, og adrenalin kører på de høje nagler, og den kan springe over ting, den normalt ikke vil springe over for eksempel. Eller bryde ud igennem en hæk, der normalt er lukket. Det er utroligt, hvad de hunde de kan gøre, når de bliver virkelig bange. Så sørg for at have den i snor i en lang line. Hvis du skal ud og gå, så en sele og et halsbånd på, og sæt eventuelt en snor i begge dele, fordi nogle hunde kan trække sig ud af seler, så har du måske stadigvæk en anden snor i den. Det er en rigtig god idé, fordi der er nogle, der virkelig bliver så bange, og det eneste de vil, det er at stikke af. Så kan du overveje nogle hjælpemidler, som for eksempel nogle beroligende midler. Du kan få Adaptil. Adaptil kan fås som spray eller diffuser, som man kan sprøjte ud i rummet. Diffuseren sætter man ind i en stikkontakt, og så styrer den selv, hvor meget der kommer ud sådan i løbet af et døgn. Du kan også få Adaptil som nogle tykke tabletter, som ses på billedet her. Så kan du få noget, der hedder Sylkine, som er et kosttilskud, der fremmer ro. Og så kan man få Pet Remedy. Det er eteriske olier, som fås også som spray eller diffuser. Og så fås de også som servietter. Man kan bruge det til at for eksempel smøre lidt af det på hundens pels selv, eller på sit eget tøj eller hænder. Jeg skal sige, jeg synes ikke, det lugter særlig godt, men hunde elsker det, og det har haft en rigtig god effekt der, hvor jeg har brugt det. Så kan du tale med, og jeg skal så lige sige de her forskellige remedier. Der findes en masse andre også, som du kan prøve at søge frem på Google. Du kan få dem hos dyrlægerne, du kan få dem på nogle danske webshops, eller hos Maxizoo, eller Netdyrlæge osv. For at nogle af de her de skal virke, så er der især kosttilskud, der skal du forvente minimum 4 til 6 ugers indtag, før du kan se en forbedring. Så det er med at komme i gang nu. Tal med dyrlægen om din hunds angst, og om at få noget medicin. Der er nogen, der ikke ønsker at give deres hund medicin. Og jeg har det sådan, at hvis man kan hjælpe en hund, så skal man gøre det. Og hvis det betyder, at den skal have medicin, ja, så skal den have medicin. Det er forfærdeligt at se hunden, der lider og er så bange, og ikke kan være i sig selv, når der er fyrværkeri eller tordenvejr eller lignende. Giv nu den hund noget medicin. Der fås medicin, som hjælper mod generel angst, men der fås også noget, som hjælper specifikt og kortvarigt til en bestemt situation, som for eksempel nytårsaften, eller tordenvejr, eller en hund, der er bange for at køre bil, eller bange for at komme til dyrlæge.
Og det kan også være, at man skal have en kombination af begge dele. Hvis hunden skal have medicin mod generel angst, så skal man forvente, at det også kan tage 4-6 uger, før man kan se en effekt af det. Så lige en kort opsummering. Brug noget tid på at træne og håndtere din hunds lydangst før nytårsaften. Og start i god tid. Har du fået en hvalp, så sørg for, at tilvænningen til høje lyde sker, fordi det er en essentiel del af socialiseringen af din hvalp. Det er at lære at kende de her menneskeskabte lyde, og ikke være bange for dem. Sørg for, at din hund har et trygt sted at være til enhver tid, men især omkring de her tidspunkter, hvor der er høje lyde, som den ikke bryder sig om. Spil noget afslappende musik. Tal med dyrlægen om medicin, og eventuelt også om en grundig undersøgelse for medicinske årsager til lydsangst. Og så skal du være opmærksom på, at dyrlæger ikke altid kan finde for eksempel muskelskader, så det kan være, at der skal en hundefysioterapeut indover, eller en hundemassør. Og så rigtig vigtigt, bevar selv roen, og hjælp din hund igennem aftenen. Vær der for din hund. Det er rigtig vigtigt. Så har jeg lige sat nogle 3 referencer ind her, hvor jeg har nogle af mine oplysninger. Og der har jeg også skrevet min hjemmeside og min mailadresse, hvis du har nogle spørgsmål til mig. Og det var det. Tak fordi du så med.